Jeg har valgt bilag 3, og til venstre her, der ser vi jorden, og det er den, der ligesom skal repræsentere os. Til højre, der har vi de 3 forskellige galakser, og fra hver galakse, der bevæger sig, der er så lys mod os. Og det afgørende, det er altså, hvordan de her galakser, de bevæger sig i forhold til jorden, som påvirker lysets bølgelængde. Og det kan man se tydeligt fra hver af de her 3 galakser. Her på det øverste billede, der har vi den blå galakse, og den bevæger sig ind mod os, som vi kan se. Og når en lyskilde den nærmer sig, så bliver bølgelængderne meget kortere, og det er det, vi også kalder blåforskydning. Og det kan man blandt andet jo netop se, fordi at pilen peger ind mod os, og de her bølgelængder, de er korte. I midten, der har vi så den grønne galakse, som er i hvile, hvis man kan sige det sådan, i forhold til os. Altså, den bevæger sig hverken væk fra os eller imod os, og det betyder, at de her lysbølger, de bevarer deres oprindelige bølgelængde, og det er også det, vi ser i et uændret spektrum, altså det, der illustrerer de her grønne bølger, vi kan se. Nederst, der har vi så den mest interessante del, fordi at det er den røde galakse, og der kan vi se, at den her pil bevæger sig væk fra os, og her bliver de her bølgelængder så strukket, som vi kan se her, hvilket betyder, at de får en længere bølgelængde, og det er også det, som vi kalder rødforskydning. Og det kan man jo blandt andet se, fordi at de røde bølger, de bevæger sig væk fra galaksen og mod jorden, og spektret ved siden af galaksen, det viser, hvordan lyslinjerne, de er forskudt med den røde ende. Og det her viser blandt andet jo også, at jo hurtigere en galakse den bevæger sig væk fra os, desto mere bliver dens lys rødforskudt. Ja, og det er jo også i sammenhæng blandt andet med Hubbles lov, at universet det ikke er statisk, men at den sådan hele tiden er i, hvad kan man sige, at den sådan, ja, hele tiden er i konstant udvidelse, hvis man kan sige det sådan.